Hej, det er Rasmus Valder her. Jeg kommer ud og spiller til efteråret sammen med mit fantastiske band. Vi spiller indendørs for første gang i halvandet år, og vi glæder os sindssygt meget. Vi kommer rundt i, ikke alle byer, men vi kommer tæt på alle byer i Danmark. Og den her gang har vi en masse engelske sange med, og vi håber selvfølgelig, I tager godt imod både sangene og det kære band. Vi ses derude. I can say-